Okay, kom. Lidt længere. Gå efter den lækre lyd af min stemme. Ikke kigge. Mike. Nu må du kigge. Tada! Hvad siger du så? Hvad var der i vejen med din gamle bil? Det. 3 små ord, så er det. 6-hjulstræk. Kom nu, hop ind. Sædet er justerbart. Så hold dog op! Det er som at slippe en panter løs. Hvad? Hvad nu? Altså, nej, sidder ikke bare der. Tryk på knappen. Jeg klarer den. Undskyld. Hallo? Tryk på knappen! Du holder fingrene væk. Jeg klarer det. Gå ud af bilen, tak. Gå ud. Mærkeligt. Airbaggen blev ikke udløst. Jeg savner min gamle bil. Du ved, sådan med vrum og med bot og med klang. Skulle vi ikke hellere gå? Jo.